en solist, en berømt fransk solist, der jeg fik turnerer her. Guy Tourbeur. Ja, og jeg vil egentlig gerne høre med ham sammen med vores egen trompetist, Per Nielsen. Og det skulle være et stykke af Albinoni, der han har jo skrevet et stykke for to trompeter og orkester. Vi beder de to solister om at komme frem og siger tak til Kai Wagn Hansen. Tak.